Ja. Men pigerne siger poloer. Må jeg flytte i grinen? Ja. Simon fik også lige træne på hele magen. Ja, det kønte op, vel det går. Og så bliver han sådan en helt ung mand. Ja, det er det. Ja. Og Bob fik barberet begge forben. Hvor godt. Ej, jeg har ikke taget bagben